På torsdag venter en vigtig kamp mod Ajax i Europa League, men inden der skal Horsens lige overstås inde i parken. Og det er jo, altså vi har snakket om det flere gange her i studiet, gæsterne får ikke lov at score inde i parken. Der er blot scoret 2 mål i hele sæsonen. Så spørgsmålet er, om Horsens kan få lov til at bryde den der stime. Men hvis vi kan finde et spil, som er mere attraktivt i det rene ettal, for vi er ret sikre på, at det her bliver en FCK-sejr, ikke? Jo, det er jeg i hvert fald. Jeg ved ikke, hvad dig har sagt, men der var klasseforskel, da de her to klubber de mødtes i september i Horsens. FCK vandt 2-0, og jeg forventer egentlig lidt af det samme i den her kamp. FCK sparede stort set et helt hold mod B93, men i den her kamp, nogle dage inden, der er godt med potentiale for hvile for FCK-spillerne. Jeg tror, at de ståle, han sætter simpelthen med den stærkeste opstilling. Spillerne skal være kampklar, og de skal være skarpe mod Ajax. Så det bliver hele garden her for FCK. Efter en uventet god sæsonstart for Horsens, så ligner de jo slet ikke på nogen måde længere en top 6-kandidat. Og de har kun vundet en af deres seneste 6 udekampe. De kommer heller ikke i nærheden af at vinde i parken her, hvor FCK de kommer til at score i begge halvleje. Jamen, det kan meget vel være tilfældet. Altså, jeg mener, der har været væsentligt dygtigere mandskaber i parken og været fuldstændig chanceløse i forhold til at true Robin Olsens mål. Så jeg har svært ved at se, at Horsens skal for alvor udgøre en trussel for den her super defensive base, hvis den bliver spillet. Og det er jeg enig med dig, det tror jeg også, den gør. Altså, han er jo ikke for vane og fedt med det, Ståle Solbakken, selvom der er 4 dage til en vigtig opgave i Europa. Tja! Senest der blev scoret i parken. Vi har sagt det før, for vi vil gerne minde om det igen. Det var i august måned sidste år, hvor Bazogok scorede for AaB. FCK vinder uden at indkassere. Det overrasker mig, at det giver pænt over 8-2. Ja, det noterede jeg mig også, at oddset er så højt. Jeg ved ikke, om det er fordi, der ligger den der Europacup-kamp mod Ajax og venter om et par dage, at oddsetterne har en forventning om, at så bliver der måske slækket lidt på det her mod Horsens. For jeg synes også, så længe vi får over 8-2, så hopper jeg også med på den dag. FCK de vinder, som de plejer at gøre i parken, og der bliver ikke scoret mod dem.